velkommen og til foredraget omkring Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Foredragsholderen i dag, det er Osama Salami, studerende på Aarhus Universitet, statskundskab. Vi vil lige starte med lidt koranlæsning, og derefter foredraget begynde. Vi vil helst huske på, at spørgsmål tages efter foredraget af slut, og så er vi så klar til at besvare. Vi skal huske på at sætte vores telefoner på lydløs. Og Jafar, han kommer til at læse. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. I vores navn, den nådige, den barmhjertige. Al fred og velsignelse tilkommer vores ærede profet Muhammed, fred være med. Salam alaikum. Først og fremmest en fornøjelse at være sammen med jer i dag. For det andet, en ære for mig at tale om den mand, som samtlige lærte mener, er det bedste menneske efter profeterne. Så ophavet, så velsignet, at selv mand nummer 2, Umar ibn Khattab, og grundlæggeren af det islamiske imperium, siger, Gid, jeg var et hår i Abu Bakrs bryst. Og han siger, jeg vil aldrig nogensinde overhælde dig, Abu Bakr. Vi taler om Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, den sandfærdige. Som profet Muhammad a.s. har sagt, du er min ven på jorden og min ven på dommedagen. Den mand, som Allah subhanahu wa ta'ala flere steder i Koran har nævnt, enten for at støtte ham, forsvare ham eller opfordre ham. Men hvad var det, der gav ham den her status? Hvad var det, der fik ham til at være så elsket af Allah og profeten a.s. Og hvad var det, der gjorde ham til Abu Bakr as-Siddiq, som vi alle sammen kender og ser op til i dag? Profeten Muhammad a.s. giver os svar. Han siger, Abu Bakr har ikke overhældt jer med en masse salat og masse ibadah. Hvordan har han så jer, Rasulullah? Han siger, Abu Bakr har overhældt jer med noget i hans hjerte. Hvad er der i Abu Bakrs hjerte, der har givet ham den status? Kender I udtrykket, hvad gør man ikke for kærlighed? Alle kender det. Hvad gør man ikke for kærlighed? Hvad er man ikke villig til at ofre for kærlighed? Hvad er man ikke villig til at give for kærlighed? Hvad er man ikke villig til at gøre for den og dem, man elsker? Hvad var det, Abu Bakr as-Siddiq elskede allerhøjst? Allah, hans profet, Al-Quran. Det er månedens Quran, Ramadan måned, og det er derfor, vi taler om de her mennesker. For med Al-Quran
så bliver man ophøjet. Så bliver man Abu Bakr as-Siddiq, man bliver Umar ibn Khattab, man bliver Salah ad-Din. Og hvis man kæmper imod Koran og mod Allahs ord, så rammer man bunden. Gennem tiden, så har de mennesker, som kæmper for Allah subhanahu wa ta'ala, de har fået en særlig status. Havde vi nogensinde hørt om Abu Bakr, hvis han ikke har kæmpet for Allah? Overhovedet ikke. Men mindre vi havde været nørder, der havde tjekket listerne for dygtige handelsmænd for 1400 år siden. Ellers Umar ibn Khattab uden Koran, bare en stor og stærk araber. Salah ad-Din, en ung mand, der gik på jagt og hyggede sig, men da han påtog sig opgaven, så blev han til Salah ad-Din. I nyere tid, Malcolm X. Hvem var Malcolm X, inden han påtog sig opgaven? En drug dealer, en pusher, en gangster. Havde vi nogensinde hørt om ham? Aldrig nogensinde. Men hvad blev han til? Malcolm X. Som ændrede hele debatten i USA med de sortes rettigheder. Som ændrede hele synet på muslimerne, og som ændrede en masse ting. Hvorfor? Fordi han kæmpede for Allah subhanahu wa ta'ala. Så hvem var Abu Bakr as-Siddiq? Hans fulde navn er Abdullah. Hans rigtige navn er Abdullah bin Uthman. Han er fra en klan i Quraysh, der hedder Taym. Og han var top 10 blandt de 10, som havde ansvar i Quraysh. Så han var af fin status allerede inden islam, selvom han var meget ung. Han er 2 år yngre om profeten Muhammad a.s. Og han var en ekstremt dygtig handelsmand. Rig, har status. Og han var kendte alle, og var elsket af alle. Og det er noget, han og profeten Muhammad a.s. kommer til at bruge rigtig, rigtig meget. Hver gang der er hajj, så tager profeten Abu Bakr, og han siger, ja Rasulullah, den stamme, de kender for det og det og det. Den stamme, de værdsætter det og det og det. Den her stamme, de er sådan. Og profeten a.s. med hans intelligens, med hans kunst for da'wah, han gik igen, og så brugte han de oplysninger til at tage en sådan til dem, og på en anden måde til de andre, osv. Han havde 6 børn, 3 drenge og 3 piger. Og nu til hans beskrivelse. Abu Bakr as-Siddiq, med den succes, med den styrke. Prøv at fantasere, hvordan ser han ud? Hvordan er hans kropsbygning? Abu Bakr as-Siddiq er ekstremt tynd. Han beskrives i bøgerne som værende en ekstremt tynd person. Så hvordan kan sådan en ekstremt tynd person, som udseendemæssigt burde være svag, være så stærk? Profeten a.s. han fortæller os om hans islam. Han siger, aldrig nogensinde har jeg opfordret nogen til islam, uden at de er tøde i starten. Sagt nej først, og så kom tilbage bagefter. Undtagen Abu Bakr as-Siddiq. Han sagde ja med det samme. Og allerede i den første periode af hans islam, der var der flere mennesker, der konverterede til islam på grund af ham. Den mest kendte af dem, Uthman bin Affan. Og han begyndte at bruge sine penge på at frigive slaver. Alle de slaver, der var blevet muslimer, de blev hårdt tortureret af deres ejere. Og der var ingen, der sagde dem imod, for det var deres egen del. Svarende til, hvis ingen af os smadrer sin computer. Folk vil kigge skævt, men der er ikke nogen, der vil sige noget til dig. Det er din computer. Al den her da'wah, alle de her mennesker, der kom ind i islam, kun i den første periode. Som tegn på, at man ikke behøver at vide alt. Man behøver at være en alim for at lave da'wah. Hvor mange her ved mere om islam nu, end Abu Bakr vidste dengang? Alle sammen. Abu Bakr kendte 5 vers fra Koran. Vi kender minimum 7. Ellers skal vi ikke lave salat. Surat al-Fatiha. Abu Bakr as-Siddiq gik på et tidspunkt over til Sayyidina Bilal, som var slave og som blev tortureret af sin ejer, Umayyah ibn Khalaf. Og så sagde han til hans ejer, kan du ikke skåne den stakkel? Han sagde, skåne ham. Du skal skåne ham. Det er der har jernvasket ham. Han sagde, fint, jeg skåner ham. Han gav, nogle kilder siger, 9 stykker guld for ham. Og dengang, der kostede en slave max et stykke guld. Så siger ejeren, ved Allah, hvis du havde givet mig 1 stykke, du havde fået ham. Så siger Abu Bakr, og ved Allah, hvis du havde bedt om 100, så havde jeg betalt den for ham. Den her stolthed ved islam, den her stolthed ved, at jeg giver alt, jeg offrer alt for Allah subhanahu wa ta'ala. Det begyndte at skabe diskussion. Hvad får en mand af fineste status til at koncentrere sig om en slave? Hvad får en mand som Abu Bakr as-Siddiq til at betale alle de penge for slaver? Hvad er det for en religion, der ligestiller folk med hinanden og ikke sætter dem i forskellige hierarkiske opdelinger? Og hvordan bekæmper kuffar islam i dag? Medierne. Datidens medie var digt og rygter. De begynder at skabe et rygte om,
at Sayyidina Abu Bakr Siddiq skylder Bilal en tjeneste, og det er kun derfor, han har betalt de penge. Hvem forsvarer Abu Bakr nu? Hvem forsvarer hans ry nu? Muslimerne? Nej. Sayyidina Muhammad? Heller ikke. Kuffar dem selv? Nej. Allah subhanahu wa ta'ala. Det her, det er starten af hans islam. Allah nedsender et vers, hvor han siger, og den, som giver sin ejendom bort, selvom ingen har nogen velgærning til gode hos ham, hvorfor gør han det så, i Allah? Udelukkende for hans ophavskabers skyld. Så Allah subhanahu wa ta'ala, i den første periode af Abu Bakrs islam, fortæller os, at Abu Bakr er oprigtig. At Abu Bakr udelukkende arbejder for Allah subhanahu wa ta'ala. Sikke en status. Allerede få måneder ind i ens islam. Sikke en ære at få for Sayyidina Abu Bakr Siddiq. Mange år efter, da Sayyidina Ali var khalif, der blev han spurgt, Ja Amir al-Mu'minin, hvem er den modigste mand? Er det dig? Uden at tøve, uden at tænke, så siger han nej, Abu Bakr Siddiq. Og se, hvis vi skal være færre, så burde det på samtlige sprog, i samtlige ordbøger i verden, under ordet modighed, tapperhed, der burde stå Abu Bakr Siddiq med store blok, der burde der stå Ali bin Abi Talib med store blokbogstaver. Og når han siger Abu Bakr Siddiq, så er der noget om snakken. Han fortæller den her historie. Han siger, en af dagene, der var der 10 fra Quraysh, der tog fat i profeten a.s. Den ene skubber ham, den anden trækker ham, den tredje vælter ham. Og vi kunne gøre det. Så mange gange tager vi det for givet, at sahaba også var mennesker. At sahaba også frygtede. At sahaba var svage på et tidspunkt. Så Ali var et barn. Sahaba var slaver og svage mennesker. De kunne ikke engang forsvare profeten på det tidspunkt. Mange gange så forestiller vi, at sahaba det er Hercules og Superman, der hopper ind og et hug, så er alle kuffarer med. Det var grænseoverskridende. Det var svært. Så siger Sayyidina Ali, så var der en, der kom løbende bagfra, skubbede os væk, altså flyt jer, og så hoppede han ind, skubbede dem væk fra Rasul a.s. og sagde, slår I på en mand, der siger, Allah er min skaber, så lod de profeten være, og de begyndte at slå Abu Bakr Siddiq. Slå ham så hårdt og gå efter ansigtet, at Sayyidina Abu Bakr mistede bevidstheden, og hans ansigt blev hævet. De bar ham hjem og sagde til hans mor, hvis han lever, de var sikre på, at han var død, hvis han lever, så giv ham noget mad og drikke. Et stykke tid efter, så står Sayyidina Abu Bakr Siddiq op, og det første han siger, hvad der sker med profeten a.s. Hvad der sker med Allahs budbringer? Hans mor var ikke muslim, som siger, hvad skal du med ham? Kan du ikke se, hvad han var skyldig i? Han siger, ved Allah, jeg vil hverken drikke eller spise, før jeg fører mig over til ham. Kan I se, hvad man gør? Hvad kan man ikke finde på for kærlighed? Hvad kan man ikke finde på, når man elsker Allah og hans sendebud? Det bærer ham over til profeten. Og der er en gensidig respekt og kærlighed mellem de to. Profeten får det dårligt, så han omfavner og laver dua til ham. Og så når Bakr Siddiq, han får dårlig samvittighed, så han siger, ja Rasulullah, tyk ikke ked af det. Det er bare nogle små buler, jeg klarer mig. Den her kærlighed for Allah og Allahs profet. Årene går, og episoderne kommer flere og flere. Der er flere og flere episoder. På et tidspunkt, der bliver Sayyidina Muhammad vækket op midt om natten. Altså af ærkeenglen Jibril. Han tager ham med fra Mekka til Quds, Jerusalem, op til den 7. himmel, hvor han taler direkte med Allah subhanahu wa ta'ala, for befandet salat, for at se profeterne, for at se paradiset og helvede, kommer ned igen og tilbage til Mekka, og profeten siger, min dyne var stadig varm. Dengang tog sådan en rejse flere måneder. I dag, der tager det minimum 1,5 time fly frem og tilbage. Der er dynen stadig ikke varm. Så mange muslimer begyndte at betvivle. Mange af kuffarer, de blev lykkelige. De tænkte, nu har vi den. Og så tænkte vi, hvis vi skelner mellem Abu Bakr og Muhammad a.s., så er islam færdig. Er vi så vigtige for islam og for Allah? Hele islam hænger sammen med, at Sayyidina Abu Bakr Siddiq selvfølgelig var Allahs hjælp, og Sayyidina Muhammad a.s., det sambund de har, det var det, der holdt islam. Er der en af os, der er så meget værd, at hvis han forsvinder, så vil hele hans gruppe forsvinde. Hvis den søster forsvinder, så vil hele hendes vennekreds stoppe med at lave salat, fordi hun er så vigtig, og fordi hun holder fast. Er der en af brødrene, der holder fast i hele sin klasse, i hele sin opgang, i sin omgangskreds? Det er nogle tanker til refleksion. De tog over til Abu Bakr. Glade, stolte. Har du hørt, hvad din ven siger? Så hvad siger han? Det siger, han gjorde sådan og sådan og sådan.
Så siger han, har han sagt det? Så siger ja, det har han. Så taler han sandt. Kuffar var målløs. De siger, hvordan kan du tro på sådan en historie? Han sagde, logisk og smukt, så siger han, jeg tror på, hvad der er værre. Jeg tror på, at Allah subhanahu wa ta'ala nedsætter åbenbaringen for den 7. himmel. Fortæller ham, hvad han skal gøre, hvad han ikke skal gøre. Fortæller ham, hvad der kommer til at ske, hvad der sker. Skal jeg så ikke tro på sådan en historie? Kom med mig, lad os over tale med profeten. Han sætter sig med profeten, og profeten begynder at fortælle ham historien. Og hver gang han fortæller ham noget, så står han og siger, Sabah, du har ret, du har ret, du taler sandt, du taler sandt. Og Rasul sallam, han blev lykkelig, og så sagde han, du er den sandfærdige Abu Bakr. Du er Siddiq, det er der han har navnet fra. Abu Bakr, det er der sted. Abu Bakr Siddiq, den sandfærdige. En ting vi skal lægge mærke til er, vi tager det for givet også, at profeten er et menneske. Vi tager det fordi vi ser på hans heltegerning. Vi ser på, hvor meget han har offret sig, hvor meget han har givet for Allah og for islam. Hvor meget han har gjort for, at vi i dag kan sidde her og nævne Allah og være muslimer. Vi tager det for givet, at han er et menneske. Vi tager det for givet, at det går ondt på ham. At folk kalder ham løgner. At folk kalder ham majnun. Det går ondt på ham at miste sin onkel og miste sin farfar. Det går ondt på ham. Så når hans bedste ven siger til ham, jeg tror på dig, jeg stoler på dig, jeg elsker dig, jeg holder af dig. Hvilken glæde får der så ind i profeten a.s. hjerte? Kan I føle, hvorfor Abu Bakr er så ophavet, og hvorfor han er så vigtig i islam? Årene går, og 13 år i Mekka er forbi, og profeten får befaling til at emigrere til Medina. Sayyidah Aisha, Abu Bakrs datter, hun siger, Sayyidina Muhammad, han kom ind til os en dag, og så sagde han, ja Abu Bakr, jeg har fået lov til at emigrere. Så Abu Bakr siger, hvem er mig, ya Rasulullah? Han siger, du skal med mig. Og så siger hun, jeg har aldrig set en mand græde så meget af glæde som Abu Bakr. Han skulle ikke på fisketur. Han skulle ikke hygge sig. Hans liv var på spil. En hel stamme var ude efter dem og ville dræbe dem. Men han var lykkelig over at være sammen med profeten a.s. Han var lykkelig over at få lov til at ofre sit liv for profeten a.s. Og det siges, at hele vejen igennem, turen er 450 km cirka, fra Mekka til Medina. Nogle gange går han foran profeten, nogle gange ud i siden, nogle gange bag ham. Hele tiden for at være sikker på, at ingen lige pludselig dukker op. Og hvis de dukker op, så er det ham, der bliver påvirket først. De når hen til en hule, der hedder Rar Thawr. Og profeten skal til at gå ned, så stopper han ham. Og så løber han ned først. Hvis der er dyr, hvis der er et eller andet, så er det ham, der bliver rørt først. Sikke en ofring. Profeten kommer ned og lægger sig til at sove. Inden da havde Abu Bakr reddet sit tøj i stykker, fordi der var huller i hulen, og han var bange for, at nogle af dyrene ville komme ud og skade profeten. Han dækkede det med sit tøj, og så manglede der det sidste hul, som han ikke kunne dække. Så lagde han sin fod. Og mens profeten lå og sov på hans skød, der blev Abu Bakr bidt. Og det gjorde så ondt, men han ville ikke råbe. Hvorfor? Fordi så ville Sayyidina Muhammad stå op. Så meget kærlighed. Ikke engang fint han vil ofre sig, fint han vil give alle sine penge, fint han vil gøre alle de ting, men ikke engang opvække ham op. Så meget kærlighed. Men smerten var så stor, at han trillede en tårer. Og den ramte profeten, så han står op og siger, hvad er det galt, Abu Bakr? Siger han, ja, du skal ikke tage det af Rasulullah. Du skal ikke tage det af det, Rasulullah. Jeg er bare blevet bidt. Så gør profeten sådan her, og så er det væk. Dem fra Quraysh, de vantroende, når helt frem hen til hulen. Og de står lige foroven, det er en lille hule. Og Abu Bakr og Sayyidina Muhammad, de står for neden og kigger direkte op. Og Sayyidina Abu Bakr, han siger, ja Rasulullah, hvis en af dem bare kigger ned, så vil de kunne se os. På det tidspunkt, der nedsætter Allah subhanahu wa ta'ala et vers for profeten og for Sayyidina Abu Bakr Siddiq. Og han taler om Muhammad, da de vantroende fordrev ham, da han som den ene af de to i hulen, der sagde han til sin ven, hvem er hans ven? Abu Bakr Siddiq, vær ikke bedrøvet, Allah er med os. Sikke en ære at få profetens ven, profetens ledsager, profetens kammerat, Abu Bakr Siddiq. Og fordi Allah beskytter en, når man arbejder for Allah, så er der ingen, der kigger ned. De sad og kigger lige frem alle sammen. Hvis en af dem havde kigget ned, så havde de fanget dem. De fortsætter deres rejse. Når til Medina, og den islamiske stat bliver etableret, med Sayyidina Muhammad i spidsen, og Abu Bakr som hans højre hånd. Flere og flere episoder opstår i Medina. Og efter 2 år, der starter det første slag, hvor muslimerne skal møde Quraysh. Og det er et grænseoverskridende slag.
Fordi mange muslimer står over for deres børn, for deres onkler, for deres fætre. Nogle står over for deres forældre. Og Abu Bakr, han står over for sit eget barn. Og så skulle de bruge en, som skulle forsvare profeten a.s. under hele slaget. Fordi strategierne dengang var, at hvis lederen blev dræbt, så var krigen slut nærmest. Så Abu Bakr, hvem hopper frem selvfølgelig? Abu Bakr Siddiq. Som en løve hele vejen igennem, står han der og forsvarer profeten Muhammad a.s. Den tynde, spinkle, men den stærke indeni, med Allahs subhanahu styrke. I Medina, til trods for travlhed, til trods for alle forpligtelserne, så er han altid forbundet med Allah subhanahu. Og han tilstræber altid al-Jannah. En dag sidder profeten Muhammad a.s. og fortæller sahaba, al-Jannah har 8 døre. Der er en dør, der hedder Rayyan. Det er dem, de fastende bliver kaldt ind af den dør. Det er alle os, inshallah. Alle os, der faster i dag. Der er en anden dør til en bestemt tilbedelse. Den anden til den tredje, den fjerde og femte. Så Abu Bakr, han er glad, men det er ikke nok. Det er ikke nok bare at få et total. Det er ikke nok bare at have en lille forretning. En muslim går altid efter toppen. Så han siger, ja Rasulullah, kan man ikke blive kaldt ind af alle døre, af samtlige døre? Så smiler Sayyidina Muhammad og siger, jo ja Abu Bakr, og jeg håber du bliver en af dem. En dag til morgenbønnen, så står profeten det her det er morgenbønnen. Folk er lige stået op. De møder op til salat, og efter salat siger profeten, hvem af jer er fastende i dag? Så Abu Bakr tager hånden op. Jeg siger, Anna ya Rasulullah, mig. Så siger profeten, hvem af jer har givet almisse i dag? Sahaba undrer sig. De er lige stået op. Så Abu Bakr Siddiq, han siger, mig ya Rasulullah. Han havde sit barnbarn med. Han så en fattig person ved døren til masjid. Og hans barnbarn havde et stykke brød med. Så han tog det fra sit barn og gav det til den her fattige person. Almis. Så spørger han igen, hvem af jer har besøgt en syg person i dag? Ya Rasulullah, de er lige stået op. Og Abu Bakr rækker hånden op for 3. gang. Mig ya Rasulullah. Jeg vidste, min bror er syg. Og jeg vidste, at de ville være vågne til salat al-fajr. Så jeg gik over ved døren, hilste på dem og gik videre til salat. Det er Abu Bakr Siddiq. Ved et slag, der hed Tabuk, der sagde profeten, vi skal have samlet nogle penge hjem. Og så når Umar ibn Khattab, han tænkte, nu slår jeg Abu Bakr. Nu vinder jeg over ham. Der var altid der har altid været en kærlighed mellem de to, men der var også en sund konkurrence. En konkurrence for hvem der når til Allah først. Og det er noget, Allah har opfordret os til. Han siger i Quran, så mutaffifin, og i dette, altså det gode, skal de konkurrerende konkurrere. Vi konkurrerer om det gode altid. Umar Khattab, han tog halvdelen af sin formue. Læg mærke til halvdelen af sin formue. Den form profeten a.s. og var ekstremt stolt. Profeten sagde, hvad har du ladt være til din familie? Han sagde halvdelen. Det samme ya Rasulullah. Det vil sige halvdelen. Så kommer Abu Bakr Siddiq. Og han lagde en pose for en profet, eller en sæk for en profeten a.s. Så siger profeten, hvad har du ladt være til din familie, Abu Bakr? Han sagde Allah og hans profet. Det vil sige ingenting. Han tog hele sin formue over til profeten a.s. Der sagde Umar ibn Khattab, jeg konkurrerer aldrig med dig igen, Abu Bakr. Det sætter Abu Bakr Siddiq. Lad os tale om profetens kærlighed til ham. På et tidspunkt, der tager profeten fat i Abu Bakr Siddiq med sin højre hånd, og Umar ibn Khattab med sin venstre, løfter dem op og siger, sådan her er vi på dommedagen. De 3 sammen på dommedagen. Profeten siger til Abu Bakr, du er min ven i den her dunya, den her verden, og på dommedagen, ja Abu Bakr. En mand kom ind til profeten a.s. og sagde, hvem er den mest elskede? Ja, hvem elsker du allermest, ja Rasulullah? Han sagde Aisha. Profeten var ikke bleg for at fortælle sin kærlighed. Profeten var ikke bleg for at fortælle, at han elskede sin kone. Til alle dem, der siger, at islam er en mandsjuvenistisk religion, der undertrykker vores søstre og kvinder. Profeten siger det livet. Men så har man sagt, ja Rasulullah, jeg mente mændene. Han sagde, hendes far, Abu Bakr. Så meget kærlighed, der var fra profetens side. Den her gensidige kærlighed fra profetens side og fra Abu Bakrs side. Årene går, og succesen vokser. Og muslimerne i Europa generobrer Mekka. Og året efter, og nogle måneder efter, så er der al-Hajj. Og mens de er al-Hajj, så får profeten åbenbaret et vers. Det siger, i dag har jeg fuldkommen gjort jeres religion, og fuldbyrdet min nåde over jer, og accepteret
og accepteret islam som jeres religion. Efter næsten 23 års lidelse, ofring, blod, sorg, tab i familier og penge og økonomi, har Allah subhanahu wa ta'ala accepteret deres ofring. En glædesdag for alle sahaber. En glædesdag for alle. Dagen var så vigtig, at en jøde gik hen til Umar ibn Khattab og sagde, I har fået et vers. Hvis vi havde modtaget det, så havde vi erklæret den dag for at være en hellig dag. Undtagen Abu Bakr Siddiq. Fordi han kendte profeten. Fordi han forstod tingene. Han havde et helt andet overblik end alle andre. Han kunne se 5, 10 og 20 skridt længere end alle andre. Han begyndte at græde. De spurgte ham, hvorfor græder du, Abu Bakr? For på sådan en dag, han sagde, når islam er færdig, når budskabet er slut, når missionen er fuldført, så er der kun få dage tilbage af profetens levetid. Og profeten blev syg, da de kom tilbage. Så syg, at han ikke engang kunne gå ud til moskeen. Og der begyndte at opstå tumult ind i moskeen. Hvad sker med profeten? Hvad sker med Rasulullah? Profeten stod lige pludselig op, og han kunne høre lyden. Så siger han, hvad er der galt? Så der som siger, de er bange af Rasulullah. Han siger, bær mig over til dem. De løftede ham op til member. Profeten havde det så dårligt til sidst. Han kunne ikke selv gå der. Så står han op, og så siger han, det her det er de aller sidste ord, profeten kommer til at sige. Han starter med at sige, husk jeres salat. Husk salat. Det sidste ord, profeten opfordrer os til, det er salat, det er vores bøn. Fordi forskellen mellem os og dem er salat. Fordi salat er den eneste forpligtelse, der er blevet forpligtet i den syvende himmel, direkte af Allah subhanahu wa ta'ala. Og så opfordrer han os til at tage os godt af kvinderne. Endnu et svar til dem, der siger, at islam er en mandschauvinistisk religion. Til sidst, så siger han, og det er en hilsen til os alle sammen. Hils mine elskede. Hils dem, der kommer efter mig. Sahaba, profeten sagde på et tidspunkt, jeg har savnet mine elskede. De sagde, ja Rasulullah, er det ikke os? Jeg sagde, nej, I er mine venner. Jeg sagde, hvem er dine elskede, ja Rasulullah? Han sagde, folk der tror på mig, folk der kommer efter mig, tror på mig, men de har ikke set mig. Og Rasulullah hilser på os. Og vi siger, ja Rasulullah, vi savner dig, og vi glæder os til at se dig i Jannah. Så siger profeten a.s. der er en mand, som har fået valget mellem at blive den her dunya og møde hans Gud. Og Abu Bakr begynder at græde. Ingen forstod, hvad det var, profeten talte om, undtagen Abu Bakr Siddiq. Han begyndte at græde højt, og folk begyndte at blive irriteret. Folk var ikke vant til, at nogen afprøvede profeten a.s. og slet ikke Abu Bakr. På et tidspunkt, der kunne Abu Bakr ikke tage det mere. Han kan ikke holde det inde mere. Så han rejser sig op, og så siger han, jeg offrer mit liv for dig. Jeg offrer mine børn for dig. Jeg offrer mine penge for dig. Jeg offrer mit liv for dig. Og folk begyndte at blive irriteret. Hvorfor afbryder han, når Rasulullah a.s. Profeten, han siger, igen, profetens kærlighed. Han siger, fald til ro. For Allah, ved Allah, ingen af jer har gjort en god handling, uden at få belønning for det. Undtagen Abu Bakr. Hans belønning venter ham på dommedagen. Hans belønning er så mægtig og så stor. Hans belønning venter på dommedagen. Profeten går tilbage til sit værelse, og få dage efter, der dør han. Og så der Aisha, hun ved ikke, hvad hun skal gøre. Profeten er død. Hvad skal hun sige? Så hun åbner døren til moskeen og råber, Allahs sendebud er død. Allahs sendebud er død. Sahaba eksploderede. Alle begyndte at græde. Sayyidina Uthman, han var ustyrlig. Sayyidina Ali, han blev lam. Han lå ned, han kunne rejse op. Umar ibn Khattab, han tog fat i sværd og begyndte at vifte med det og sige, dem der siger, profeten er død, så vil jeg slå med mit sværd. En mand, til trods for sit sorg, til trods for sit kæmpe store tab, rejser sig op, går hen til profeten a.s. går hen til sin kammerat, til sin ven, kigger på ham og siger, smuk som levende, smuk som død. Han ser ham for en sidste gang, og hilser på ham for en aller sidste gang. Og så går han tilbage til sahaba. Og så siger han til stille Umar. Umar, han var helt opslugt. Han var påvirket. Så siger profeten et vers. Han siger, dem der tilbeder Muhammad er død. Og dem der tilbeder Allah den evige, der aldrig dør. Folk begyndte at lytte til Abu Bakr Siddiq. Og så siger han et vers. Og profeten og Muhammad er udelukkende en profet. Så hvis han dør eller bliver dræbt, vender I så om. Umar ibn Khattab siger,
Det er som om, det er første gang, vi hører det vers. Jeg mistede sværet, og så gik det op for mig, at han var død. Så forestil jer, hvis vi ikke havde haft Abu Bakr Siddiq på det tidspunkt. Hvordan havde vores situation som umma så været? Skænderi, kaos. Men vi havde brug for en mand, en stærk leder, som løfter muslimerne efter det store tab. Efter det største tab, vi for evigt har fået og nogensinde kommer til at få. Profeten bliver begravet, og nu skal de til at vælge hans afløser, khalif. Sahaba mødes og begynder at diskutere, hvem skal blive khalif? Hvem skal få æren af at være khalifat Rasulillah a.s. Hvem skal have den her position? Hvem er stærk nok til at lede det muslimske samfund? Abu Umar ibn Khattab, til trods for at han er en meget, meget stærk kandidat, han tager hurtigt hånden ud og siger, lad mig give dig bay'ah, Abu Bakr. Han giver bay'ah, og så giver alle Abu Bakr bay'ah. Kan I se, hvilken atmosfære de har haft? Umar ibn Khattab kunne have kæmpet for den selv, men nej. Han ved, at Abu Bakr er mere egnet. Og nu bliver Abu Bakr Siddiq khalif. Og han indleder sin tale med 4 hovedpunkter. Han starter med at sige, jeg er blevet pålagt den her opgave, og jeg er ikke den bedste af jer. Du er den bedste af jer, Abu Bakr. Men han er ydmyg. Han har en smuk personlighed. Så siger han, hvis jeg handler ret, så følg mig. Og hvis jeg ikke gør, så ret mig. Og så afslutter han og siger, aldrig har en umma forladt jihad uden at blive ydmyget. Som en forberedelse for, at de kommer til de udfordringer, de vil møde lige om lidt, det bliver hårdt. Og det kræver muskler. Det kræver ofring. Hvilke udfordringer var det? Først og fremmest, samtlige stammer i den arabiske halvø. Flere af dem, de forlod islam. Nu var profeten død, nu gider de ikke følge islam mere. Fordi for mange af dem, der havde kun været muslimer i få måneder. De var ikke blevet opdraget ordentligt. De havde ikke følt islam. Så de vendte sig om. De gad ikke være muslimer mere. Nogle sagde, jo, vi vil gerne være muslimer, men vi gider ikke betale zakat. Andre sagde, vi gider ikke at lave salat. Og der opstod flere stammer med folk, der påstod, at de var profeter. Så hver udfordring kræver en hel nations ressourcer, energi og kræfter. Hver udfordring kræver samtlige ressourcer, en hel nation nogensinde kan hamle op imod. Ikke nok med det. Perserne og romerne var klar til at angribe muslimerne. De 2 største supermagter på det tidspunkt, som havde eksisteret i over 1000 år, støttede med penge og militær de andre stammer for at angribe muslimerne, og var villige til selv at angribe muslimerne. Hvordan vil du klare det, Abu Bakr Siddiq? Siden Abu Bakr var i gang med at forberede en hær, som profeten a.s. var i gang med at forberede, som skulle angribe romerne. Så sahaba de går Abu Bakr til Umar ibn Khattab, som var hans højre hånd. Vi har ikke ressourcer til det der. Vi bliver angrebet. Og så vil du sende en hær over til romerne. Og med Usama ibn Zayd, en 17-årig. Så gik han over til Sayyidina Abu Bakr, Umar ibn Khattab, den store, den stærke, over til Abu Bakr Siddiq og siger, ja Abu Bakr, folk er nervøse. Vi har ikke mulighed for at sende det. Så bliver Abu Bakr sur. Og siger, jeg havde forventet din støtte, og så får jeg det der. Han vil tage afsted, og de vil sejre, inshallah. Så når Umar, så kom han med det næste, siger, okay, så sæt en anden, han er kun 17 år. Der gik der over gevind. Og så siger han, vil du fjerne en mand? Vil du have mig til at fjerne en mand, som profeten har sat, som profeten har stolet på? Så når Abu Bakr, han sendte herren. Helt over tæt ved Palæstina. Abu Bakr var intelligent, og han havde strategi. Når muslimerne sender sådan en kæmpe stor hær over til romerne, som er en supermagt, hvad sker der med de andre stammer? Så bliver det bange. Fordi hvis de sender en hær over til de her stammer, hvad har I så ikke forberedt sig til? Så alle stammer bakkede tilbage. De var klar til at gå i krig. Nu bakkede de alle sammen tilbage. Og så var de klar til at forhandle. Fra at ville bekrigen til at forhandle med en lille trick, som Sayyidina Abu Bakr Siddiq brugte. Fordi han var så klog. Fordi han kunne se frem. Fordi han kæmpede for Allah subhanahu wa ta'ala. Så kan man se 5, 10, 20 og 1000 skridt fremad. Meget længere end alle andre. Stammerne begyndte at komme ind for at forhandle en af gangen. Og Abu Bakr afviste dem alle sammen.
For islam er noget, man tager fuldt ud. Islam er et princip. Islam består af principper. Vi går ikke på kompromis med salat. Vi går ikke på kompromis med faste. Vi går på kompromis med de her essentielle ting i vores religion. Forestil dig, hvis Abu Bakr havde givet nogle af dem lov til, okay, I behøver ikke at faste. I behøver ikke at lave salat. I behøver ikke at betale almis. Hvordan havde religion så været i dag? Havde islam nogensinde været så stærk, som den blev på et tidspunkt? Aldrig. Da det så gik, der sagde han, forbered jer. For om 3 dage, der kommer de for at bekrige os. Nu har de set, at Medina er tom. Nu har de set, at vi ikke har nogen styrker. Nu vil de bekrige os. Alle sammen samlet ind i moskeen. Og i 3 dage, der var sahaber ind i moskeen. Forestil dig, hvor nervøse de har været. Forestil dig, hvor grænseoverskridende det må have været. Kan I se, hvor meget de har offret for os? Kan I føle, hvor meget de har været nødt til at give for os? Vi har ikke bare fået islam nemt. Vi er altså mange af os er født som muslimer. Men de har kæmpet for islam. De har kæmpet for Allah. Sayyidina Hamza offrede sit liv for os. Profeten offrede sin onkel for os. Sayyidina Abu Sufyan offrede begge sine øjne for os. Og hvad offrer vi? Ingenting. Mange af brødrene, de kan løfte 100 og 80, 100 og 120 kilo i et fitnesscenter. Og til Salat al-Fajr, så kan de ikke engang løfte dynen op. 3 dage efter, der var de samlet foran Medina. Og Abu Bakr as-Siddiq forbereder dem og siger, Bismillah, nu går vi til den. Og krigen starter, og de går til den. Men muslimerne taber lige i starten. Og folk begynder at stikke af. Folk bliver svækket. En mand sætter gejsten op igen. En mand samler dem igen under slaget og går til angreb igen og vinder. Abu Bakr as-Siddiq. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive ham. En abid, en strateg, en leder, en kærlig far. Hvad er han? Jeg føler, at jeg taler om 50 personer på en gang. De kom tilbage, og Osama ibn Zaid mod romerne, han havde også vundet. Så kom de tilbage. Muslimernes selvtillid var i toppen. Og erfaringen inden for krig var afsted. Nu var det tid til at gå og sprede islam igen. Han forberedte 11 her, som han sendte ud. Abu Bakr, han var kun khalif i 2 år. Alt det her kun i 2 år. På de 2 år, der var hele den arabiske halvø vendt tilbage til islam på grund af ham. Han sendte Sayyidina Khalid bin Walid over til Yamama. En stamme, hvor en af dem havde påstået, at han var profet. Han hedder Musaylama al-Kadhab, løgneren. Så læg mærke til Allah subhanahu wa ta'ala. Læg mærke til symbolikken. Abu Bakr as-Siddiq, Abu Bakr, den sandfærdige, mod Musaylama al-Kadhab, løgneren. Kan I huske, hvad jeg startede og foredraget med? Når man kæmper for Allah, så bliver man ophøjet. Og når man kæmper mod Allah, så rammer man bunden. Hvad vil Abu Bakr være kendt for indtil dommedagen? As-Siddiq, den sandfærdige. Hvad vil Musaylama være kendt for indtil dommedagen? Løgneren. Abu Bakr as-Siddiq sender Khalid bin Walid. Og inden da, så sender han 2 her kun til at være der. Hvorfor skal de bare være der, Abu Bakr? For at sikre sig, at han ikke angriber dem først. Sikke en strategi. Sikke et overblik. De tager over og vinder slaget. Og når de er færdige, der er ikke noget, der hedder pause hos Abu Bakr as-Siddiq. Han sender dem videre mod romerne og perserne. Mod de 2 største supermagter i verden på én gang. Og under ham, der bliver 2/3 af Irak erobret, og store dele af Syrien erobret. Til alle vores brødre, der kommer fra Irak og Syrien. Jeres hasanat tilfalder Abu Bakr as-Siddiq. Og Khalid bin Walid, og alle de sahaber og sahabiyat, mænd og kvinder, som offrer deres liv for Allah subhanahu wa ta'ala. Midt i al hans travlhed, midt i alle de udfordringer, der formår Abu Bakr på bare 2 år at samle Al-Quran al-Karim. Han var den første, der samlede Koranen. Koranen stod på forskellige steder, på forskellige stykker papir spredt rundt. Han samlede det hele sammen. Og han havde en vane med at hjælpe martyrernes familier. Selvom han havde travlt, han havde aldrig for travlt til at tage sig af de svageste. Så han malkede køerne for dem og gav dem mælk. Og han var så kærlig, at det sidste, når han gik på gaden, så gik børn hen til ham, hang i hans klæder og sagde, åh fader, åh fader. Fordi han var så kærlig. Det var Abu Bakr as-Siddiq. På et tidspunkt, Umar al-Khattab, han siger, jeg havde en vane, men jeg gik over til en ældre kvinde, som var blind og som ikke havde noget familie. Men hver gang jeg gik over til hende, så var der rent, hun havde mad, og hun sad der. Hvem er det, der har gjort det for dig? Hun ved det ikke, hun er blind. 1 gang, 2 gange, 3 gange. Til sidst sagde Umar al-Khattab, okay, nu venter jeg på ham.
Så han gemte sig bagved, og så sad han og kiggede. Midt i mørket, ingen ved det, kom Abu Bakr Siddiq listende. Han gik ind, forberedte mad, rensede hendes hjem. Abu Bakr Siddiq. Omar al-Khattab siger, du har gjort det svært for dem, der kommer efter dig, Abu Bakr. Efter 2 år, der bliver Abu Bakr Siddiq syg, alvorligt syg, og han kan føle, at hans dag er nær. Men han tænker stadig på Allah, han tænker stadig på islam. For ham er det stadig ummat, der er i fokus. Så han vil vælge en mand, som kan bære opgaven. Og han ved, hvem det skal være. Men han tvinger ikke muslimerne til noget. Ligesom profeten ikke tvang muslimerne til at vælge ham. Selvom han havde givet nogle indikatorer. Under profeten, der var der kun én mand, der fik lov til at bede foran, mens profeten var syg. Det var Bakr Siddiq. Men islam er ikke en religion, der tvinger folk. Islam er en religion, der går op i personlig frihed. Der går op i shura, at vi selv vælger vores leder, at vi selv vælger, hvem der skal lede os. Så Abu Bakr, han kalder på sahaba en af gangen. Og så siger han, hvad synes I om Umar? Og de fleste roser ham til skyerne. De fleste vil gerne have Umar. Så siger han, alhamdulillah. Han kalder på Sayyidina Uthman bin Affan. Og så siger han til ham, skriv. Fra Abu Bakr Siddiq. Jeg anbefaler. Og så inden han siger Umar, så besvimer han. Og så når Uthman bin Affan bliver bange, han er bange for, at navnet ikke bliver skrevet på, og så vil der ske tumult. Så skriver Umar bin Khattab. Så når Uthman kunne have skrevet sit navn, eller undladt det, så ville der have været valg, og så kunne han have vundet. Han var den 3. khalif. En stærk kandidat. Men nej, Allah er først prioritet. Kan I se, hvilken generation vi har med at gøre? Umar bin Khattab offrer magten først, og Uthman bin Affan er også villig til at ofre den efterfølgende. Vi taler mange gange om, at vi gerne vil have store og stærke ledere, men hvis fundamentet ikke er klar, hvis vi ikke har en gruppe, et fundament, et samfund, der er klar til at bære opgaven, hvordan skal lederen så opdrages? Hvis det eneste vi koncentrerer om vores familie, det er den kommende serie og den nyeste film og kjoler og Gucci-tasker og styrketræning hos drengene og fede biler, hvordan skal vi så få en leder? Hvis det kun er VM, vi koncentrerer os om, hvordan skal vi så få en god leder? Og Bakr stod hurtigt op og spurgte, hvad har du skrevet? Han sagde, Umar bin Khattab. Han sagde, Jazakallah khair. De bar ham frem over til muslimerne. Og så sagde han, jeg har valgt den bedste af jer. Lov mig, at I vil adlyde personen, hvis navn står i det her papir. Så var der en, der stod op, og han sagde, nej, vi vil kun adlyde Umar bin Khattab. Det var Sayyidina Ali bin Abi Talib. De vidste alle sammen, at det var Umar bin Khattab, der var nummer 2. De vidste alle sammen, at det var den mand, der var bedst egnet til at bære opgaven. Så kigger Sayyidina Abu Bakr Siddiq, og så siger han en virkelig smuk dua. Han siger, Allah, lad mig komme i Jannah og være sammen med de gode. Ja, Abu Bakr, det er os, der vil være sammen med dig og de gode. Ja, Abu Bakr, det er os, der ønsker at komme i Jannah og møde dig og være sammen med dig. Han spørger, hvad er det i dag? De siger til ham mandag. Så håber han vil dø mandag, fordi profeten døde mandag. Så siger han, hvordan døde profeten? De sagde, at vi viklede ham ind i 3 stykker stof. Han sagde, hvad har jeg derhjemme? Han havde 3 stykker stof. Han sagde, jeg viklede mig ind i dem. Han døde en mandag, som 63 år, ligesom profeten a.s. Samme dag på ugen, ved siden af profeten a.s. Han gik i hans fodspor i dunya og fulgte ham selv til døden. Selv i hans død, der fulgte han profeten a.s. Jeg er nødt til mig selv. Jeg har fortalt, hvad jeg har om Sayyidina Abu Bakr Siddiq. Jeg ved ikke mere, men jeg savner Abu Bakr Siddiq. Jeg glæder mig til den dag på dommedagen, efter at hilse på Muhammad a.s. og kunne hilse på Abu Bakr og sige, vi elskede dig, vi holdt af dig, og vi prøvede at gå i dine fodspor, og elsker Allah og hans profet ligesom dig, og kæmpe for jeres sag, kæmpe for vores sag, kæmpe for Allahs sag. Og håber vi på dommedagen på Il Jannah, er sammen med sahaba, kommer gående i Jannah, og så bliver vi inviteret ind af hvem? Sayyidina Muhammad a.s. Hvem er derinde? Umar bin Khattab, Abu Bakr Siddiq, Sayyidina Khalid bin Walid. Og så sidder vi og hører de smukke historier fra dengang de levede her i den her verden. Må Allah subhanahu wa ta'ala give os styrke. Må Allah subhanahu wa ta'ala give os styrke i den her dunya. I Ramadan og efter Ramadan. Velsigne vores familier og vise os den rette vej. Sahabas vej. Sayyidina Abu Bakr Siddiqs vej. Allahs vej. جزاكم الله خير
Barakallahu fikum for jeres tålmodighed. Barakallahu fikum. Hvis der er nogen, der har spørgsmål, så må I gerne stille dem. Så er der nogle spørgsmål? Jazakumullah khair. Barakallahu. Det sagde du var helt, det var et rigtig spændende foredrag. Og før vi pakker vores ting og bevæger os ud af, så skal jeg lige komme ind i om, at vi har Dansk Muslimsk Ungdom også har et andet foredrag her på fredag, inshallah, med Sheikh Shahid omkring Ramadan, Korans måned, kl. 18:30. Så det er ikke